Hej! Jeg vil vise dig, hvordan jeg pakker en gave ind, når jeg får en bestilling på romantiskegaver.dk. Jeg vil pakke en flaskepost ind, og det er faktisk en af vores helt unikke gaver, som vi har i shoppen. På en tidligere video, der viste jeg, hvordan at jeg lavede sådan en flaskepost, så den kan du eventuelt gå tilbage til. Men den vil jeg i hvert fald pakke ind, og jeg har fået at vide på bestillingsoversigten fra kunden, at det skal være en gave til hendes kæreste. Så nu går jeg ligesom lidt i tænkeboks over, hvordan er det så, jeg vil have pakket den ind, og hvad synes jeg, der skal på, og så videre. Jeg har nemlig lidt forskellige udvalg. Herover der er der lidt forskellige indpakningspapir, hjerter, det her plejer jeg at bruge til de fleste bryllupsgaver. Så har jeg cellofan her, og jeg har hernede også, nu ved jeg ikke helt om du kan se det fra papkasser her, men i hvert fald noget helt forskelligt papir, også med hjerter på. Det jeg plejer faktisk at bruge til flaskeposter, afhængig af om det er en kvinde eller det er en mand, det er det her med hjerterne på. Fordi jeg synes, det udtrykker så fantastisk, sådan et lille, hvad kan man sige, lille prik over i'et kærlighed for den her meget unikke gave, som skal sendes afsted. Så det jeg gør nu, inden jeg pakker den ind i hjertepapiret, det er, at jeg beskytter lige flasken, så den ikke går i stykker undervejs. Og det gør jeg selvfølgelig med lidt boblepapir. Så nu vil jeg pakke den her dejlige gave ind. Jeg håber selv, jeg engang får en, men det gør jeg nok ikke. Jeg må nok bare nøjes med at sende de her gaver ud selv. Men det, der i hvert fald er rigtig vigtigt for mig, det er, at gaverne de er beskyttet, og de kommer frem, sådan at de ikke er enten krøllet eller gået i stykker, eller for eksempel den her, at flasken den er smadret, fordi jeg har selv prøvet at modtage nogle gaver, hvor at det bare var gået i stykker, og det er bare så ærgerligt, ikke? Fordi så går hele ideen bare af det, og den, der har bestilt, har jo virkelig gjort sig umage, særligt med den her gave, ikke? Hvad der skal stå, og hvordan den skal pakkes ind, og alle de her ting, ikke? Så det er virkelig vigtigt for mig, at det er gjort ordentligt. Ja, så nu er den i hvert fald i beskyttelse. Så nu vil jeg lige klippe noget papir. Noget hjertepapir, kærlighedspapir. Sådan. Hvis jeg faktisk skal sige det her en lille smule nørdet, så har jeg faktisk engang sendt sådan en flaskepost her til min lærer. Hun var altså også sød, min lærer. Og jeg synes, hun sådan fortjente at få en virkelig en sød hilsen og tak for alt det, hun ligesom havde lært mig, og det hun egentlig havde hjulpet mig så meget. Så jeg sendte den faktisk til min lærer. Det var lidt nørdet, men det gjorde jeg altså. Så det behøver ikke kun at være til din kæreste eller veninde. Det kan også sagtens være til din lærer eller en nabo eller en, som du ønsker at skrive god bedring til, der måske har været indlagt på hospitalet eller noget i den dur der, ikke? Og så er der papir. Men den er jo ikke færdig endnu. Den er jo ikke helt færdig en pakke. Vi skal jo have noget bånd på. Og der tror jeg bare, at nu var det jo til en mand. Så jeg tror faktisk, at jeg vil vælge det blå bånd.
Og så er der jo kommet bånd på. Men jeg synes jo, jeg kan jo godt lide, at der er sådan en lille, du ved, der er sådan et lille vedhæng eller en lille finesse på den her gave. Og der har jeg faktisk lidt forskelligt at vælge imellem. Jeg kan sætte på gaven. Og det er sådan lidt afhængigt af, om det er til en kæreste, eller veninde, eller det er til et bryllup, eller hvad det egentlig er til. Nu ved jeg jo, at det her det er til en mand, så det er jo bare til én person. Så de fleste gange, hvor at jeg pakker flaskeposter ind, så sætter jeg altid et hjerte på. Hvis det er til et bryllup, så sætter jeg enten 2 af de her hjerter sammen på gaven. Faktisk lidt ligesom at jeg har gjort ved den her gave. Det var til et bryllup, hvor jeg så har sat hjerterne sammen. Og den her kan de så faktisk tage af bagefter og gemme, og så eventuelt skrive deres navn på bagefter. Eller de kan bruge det som julepynt, altså hænge på juletræet. Ja. Det jeg også gør nogle gange, når det er bryllup, det er, at jeg sætter 2 fugle på. 2 duer, som jo også er et symbol på kærlighed, som jeg også synes er rigtig, rigtig sødt. Så det er sådan lidt forskelligt, hvad jeg lige vælger til den enkelte gave. Og her i foråret har jeg rent faktisk brugt rigtig meget sommerfugle, som jeg har sat på også, som også er et symbol på kærlighed, og at det her, der er 2, der flyver afsted og skal flyve ikke mod varmere lande, men mere at de flyver sammen og skal ud og have nogle nye oplevelser sammen. Så det er meget forskelligt, og der har jeg også nogle forskellige hjerter, eller jeg har nogle glimmerhjerter her. Men til den her pakke, der vælger jeg at putte et hjerte på. Så det sætter jeg lige fast på vores flaskepost. Og så binder jeg lige en sløjfe. Til. Og så har jeg faktisk en indpakket flaskepost, som er klar til at komme ud til sin modtager og vise kærlighed og gøre lykke. Så det jeg egentlig afrunder med, det er at putte den i en kuvert. Og så er den egentlig bare klar til at komme afsted. Så er den klar til at komme afsted.